Okay. Først så er der de fysiske behov. Og det er sådan ligesom det der, som kroppen den har behov for, det vi skal have, sådan noget som mad og vand og ilt og alle sådan nogle ting. Og så er der sikkerhedsbehovet, og det er sådan ligesom de behov, der bliver opfyldt, når vores behov for sikkerhed bliver opfyldt. Altså når vi får noget orden og noget struktur, som for eksempel skole. øhm, ja, super godt. Og så er der de sociale behov. Det er for eksempel sådan kærlighed og venner, og sådan at vi får rar og omsorg og alt sådan noget igennem med vores medmennesker. Og så er der præstationsbehovet, og det er ligesom den her anerkendelse, vi får, når vi bliver rost. Når vi bliver anerkendt af andre, og sådan, vi får ære og sådan noget. Og det er sådan noget med selvrespekt og sådan noget. Ja. Så er der selvrealiseringsbehovet, og det drejer sig om ligesom at bruge sine evner og sådan fuldt ud sådan, og hvad? Ja, altså du skaber noget ud af det du har. Jeg kan overhovedet ikke komme på et eksempel. For eksempel hvis du er en BH-studerende, så er du endelig får lavet. Ja. Hvis du for eksempel laver en aflevering og får 12 for det. Perfekt. Ja. Og så skulle jeg fortælle om vækstbehov og mangelbehov. Og det er sådan, man siger, at de lavere niveauer i pyramiden, dem kalder man for mangelbehov, fordi de er sådan kun motiverende og sådan noget. Det er ikke sådan, det er kun motiverende, det er ikke noget, du skal have sådan opfyldt og sådan noget. Og de øverste behov, det kalder man for vækstbehov, så det er for eksempel de fysiske behov, for det er noget. Nej, okay, hvad? Må jeg lige hurtigt forklare Jeg har det? totalt sagt De det lavere niveau, forkert. det er mangelbehov, det er kun motiverende. Jeg kom til at bytte rundt på dem. Fordi de lavere behov, det er noget, du skal have, det er ikke noget, du Nå, skal være jeg motiveret for. byttede rundt på det, det er jeg ked af. Men ja, de fysiske behov og sikkerhedsbehov og sådan noget, det er noget, vi får. Ja, og de øverste behov, det er noget, der aldrig helt kan blive opfyldt, men noget, vi rigtig gerne vil have. Og det er en pyramide, fordi de nederste, de er vigtigere, fordi det er noget, vi skal have, og de øverste er mindre vigtige, ligesom det altid er en pyramide. Ja, var det ikke det? Jo.